så er vi i gang med udstuen, der den her gang sender på Chicky Grill på Vesterbro. Jeg er sikker på et sted, som Søren K. Villemo, som lidt kan introducere lidt bedre, end jeg nogensinde vil kunne gøre. Mit navn, det er Mikkel Andersen. Jeg er satiriker, radiovært på Radio 24/7 og journalist på Berlingske. Og sammen med mig, der sidder Søren Villemo, som nævnt. Ja, Søren Villemo. Jeg er debatredaktør og journalist på Weekendavisen. Og så har vi også Kåre. Ja, det er min debut her i udstuen. Jeg er folketingsmedlem for Sjæmsid, og jeg har også skrevet et par bøger tidligere uddannet geograf. Kåre Dybvad, skal vi nok sige, er det fulde navn. Og hvad er det nu, dine ordførerskaber? Jeg er boligordfører i folketinget for Sjæmsid, og det er blandt noget det, som jeg også har taget med i dag her. Det kommer vi ind på lidt senere, men Søren, jeg ved, at du havde taget dagens første emne med. Ja, mit første emne, det er hævnporno / børneporno. Det var den der sag, der var op her. Hvornår kom den op i sidste uge, eller noget, der siger om de der 1004 danske unge, som er blevet sigtet for besiddelse eller deling af børneporno. Og det synes jeg har været en interessant sag på mange måder. Ikke? Altså for det første, hvordan Facebook jo på en eller anden måde pludselig deler ens private samtaler med amerikanske myndigheder. Og så på en eller anden måde får den danske politi med på det, selvom de sådan set ikke kontakter politiet. Men så omvendt også, hvordan man reagerer her i Danmark. At det så pludselig er synd for børnene. Og jeg har bare afledt en masse interessante diskussioner. Altså, jeg synes jo grundlæggende, at det er helt fint, at man har sigtet den. Men til gengæld så tænker jeg også, det er sådan lidt underligt, at det er det, som sker på Facebooks eget initiativ. Men ikke hvad du kan redegøre, fordi jeg kender ikke baggrundshistorien, bortset fra, at jeg har hørt sådan en passant, at det var Facebook, der åbenbart har optravlet delingerne, altså via Facebook Messenger på den der måde. Men hvordan er dansk politi så kommet ind over? Jamen, det er så underligt, fordi normalt så siger alle politi, altså det her, det har jeg hørt blandt andet i det der Radio 24/7-program, det der aflyttet, at normalt så er Facebook jo stort set umuligt at komme i kontakt med for politi og myndigheder. Altså det siger man over det hele, altså hvis man har adgang til det ene eller det andet. Altså Facebook svarer aldrig på politiets mails. Og så pludselig ud af intet, så kommer de så og har selv lavet en slags efterforskning på nogle danske unge, der har delt de her videoer med hinanden. Og så har de jo sådan set kontaktet de amerikanske myndigheder. Og så har de lavet sådan en pressemeddelelse her i Danmark, som politiet så reagerer på. Så i virkeligheden så har de slet ikke, altså det er på en eller anden mærkelig måde, at det fungerer udenom, altså fungerer på deres eget initiativ, og så via medierne. Så det vil sige, der foreligger en pressemeddelelse fra amerikansk politi eller Facebook i USA, som har skrevet om den her deling, men uden de eget initiativ at tage kontakt til danske myndigheder eller hvad? Nej, men jeg tror, det er Facebook, der kommer ud med nyheden. Altså, de har været i kontakt med amerikanske myndigheder, og det er også det, som jeg hørte i det der program aflyttet, at man nu mener, at nogle af de her unge måske ikke kan komme ind i USA, fordi at der simpelthen er registreret et eller andet sted, at de er relateret til børnepornodeling. Ja. Altså, indtil videre har jeg jo synes, at alle de her forældre og voksne, der har synes, at det var synd for de her unge, at de har delt de her videoer, at de på en eller anden måde skulle slappe af. Altså, kun et offer i den her sag, der var ikke, når der er flere på de der videoer. Men det er selvfølgelig de unge, som er blevet optaget den her sex og har fået delt det imod deres eget samtykke. Men altså, altså, det er sgu en underlig historie. Altså, er det ikke mærkeligt, hvis man, altså, jeg ved det ikke. Jamen, jeg har på samme måde, altså, jeg synes jo, altså, det der undrer mig mest, og egentlig fra starten af, det er jo, at jeg synes, der er noget, og det er så meget intuitivt, det er ikke fordi, jeg er juridisk ekspert i det her, men jeg synes, der var noget intuitivt mærkeligt i, at man sigter folk efter 235, altså paragraf 235, som er børneporno-paragraf. Fordi for mig at se, altså, jeg er ikke i tvivl om, at det på nogen som helst måde i, at det der foregået, er og bør være strafbart med, og selvfølgelig også har været moralsk forkastet på alle mulige planer. Sagen er jo et grovere end, altså mange har fået det fremstillet, som om det er en pige, der har haft sex med en eller anden. Og så vidt jeg kan forstå på nogle af beskrivelserne, der er blevet kommet frem i pressen, så har det været noget mere. Det man har været meget, meget fuld, og der er folk, der har puttet ting op i ens underliv, hvor det i hvert fald ifølge nogen kunne tyde på, at det har været meget uden hendes samtykke. Så det virker absolut som en grov sag, men jeg synes bare umiddelbart, at det, at 15-årige deler billeder af andre 15-årige, der har sex, er ikke det, jeg forestiller mig, der har været intentionen, eller det, der vil være de flestes intuitive forståelse af, hvad der konstituerer børneporno. Jeg kan også se, at de juridisk gør det, men der er et eller andet, der skuer der, plus at der også kan være en følge af det, som den diskussion har vi jo så også haft på Facebook, Søren, men at man kan få sådan en børneattest, hvor der forhindrer de her mennesker i at beskæftige sig, være for eksempel fodbold- eller håndboldtræner for unge i 10 år. Det siger Rigspolitiet selv kan være en mulighed.
Hvis det er tilfældet, så synes jeg også, det er ret, altså det er en ret drakonisk ting, fordi jeg tror, uanset hvad, så vil de færreste også igen, juridisk er det måske noget andet, men sådan rent intuitivt sidde og tænke, fordi at der er en, der ellers har været aktiv i foreningslivet, eller har haft en hobby og godt kan gå op i håndbold og gerne vil være træner som 19-årig for 14-årig, er det så det, der skal forhindre det? Er det det, vi vil med det her? Altså, jeg mener, det er ikke, fordi de ikke skal straffes. Det vil de også kunne, sandsynligvis kunne blive efter andre paragrafer. Jeg kan ikke huske, om den hedder 164. Det er den, der handler om deling af intime billeder. Den har så kun i anførselstegn en straframme på til 6 måneder, hvor et børneporno har op til 6 år. Men jeg tror dog ikke, der er nogen af dem, det vil være mit gæt, jeg tror ikke, der er nogen af dem, der deler, der får hverken betinget og slet ikke ubetinget fængsel i over 6 måneder, uanset hvad. Det vil i hvert fald, jeg er ikke jurist, men det vil overraske mig meget, hvis de danske fængsler bliver fyldt op. Jeg tror bare, de får en bøde. Men jeg ved ikke, jeg tror, altså mit umiddelbart, og igen, jeg er ikke jurist, det er en rent teknisk ting. Altså hvis du er under 18 år, så ryger du under børneporno for at høre en pornoparagrafen. Det er det, jeg tænker. Men det er da klart, jeg tror, der ikke er nogen, der umiddelbart vil mene, at det, vi taler om her, rent faktisk er børneporno. Altså, du kan jo sagtens lave billeder, nøgenbilleder også, seksuelle billeder, hvis du er over 15, og dele dem med dit eget samtykke, for eksempel til din partner og sådan noget. Og hvis så bliver fundet på hans telefon, så vil det ikke være børneporno. Altså grundlæggende de samme billeder er ikke børneporno, hvis de er lavet med samtykke til en partner. Men at pludselig bliver det til børneporno, hvis andre folk er fat i dem, det giver jo ikke sådan super meget mening. Kåre, vi skal have din indsparker, og vi betragter det som værende repræsentativt for hele Socialdemokratiets folketingsgruppe og en eventuelt kommende regering. Jamen, jeg synes bare, at det siger noget sindssygt meget om, hvor hurtigt udviklingen går med Facebook. Jeg husker, at jeg i gymnasiet havde en klassekammerat, som var sådan åbenmundet omkring også de piger, han var sammen med. Der var blandt andet en, hvor han gik rundt et par måneder og sagde, at hun var ligesom en død fod at have sex med. Det var hun rigtig træt af. Og så gik hun hen og sagde til ham, at man skulle være at sige det, og så stoppede han ligesom med at sige det. Og så var ligesom det, men nu der er alting bare deponeret i hele det univers. Og når man tænker på, i nullerne diskuterede vi meget politisk med, hvornår skulle man skrive under på noget, eller hvornår gav man et firma ret til at have ens oplysning. Det var virkelig noget, man tog alvorligt, og jeg husker, at Gmail begyndte at blive udbredt. Så var der sådan nogle lange forklaringer om, at nu høstede de bare ens oplysning og alt det der. Og nu er vi bare endt et sted, hvor at Facebook sidder så meget på hele skidtet, så det er dem, der definerer, hvornår der bliver rejst en sag i Danmark for sådan noget hævnporno, hvad man skal kalde det. Og det synes jeg, der er et eller andet helt ekstremt eller voldsomt i, at det går så hurtigere. Som siger, altså, da jeg gik i gymnasiet i 2003, der var der den drift, var der sådan set, nu er der bare blevet sat stop til. Altså, der folk har bare mulighed for at gøre det, og jeg ved ikke, hvordan man skal takle det, men jeg synes sgu, det er bekymrende, at Facebook har så meget at sidde på, og der er ikke nogen, der bekymrer sig over det, altså man klikker bare ja, lad være med at forstyrre mig igen, ikke? Det er også det, altså hvad deler de egentlig med de amerikanske myndigheder, ikke, bliver jeg i tvivl om, fordi så havde vi hele den her debat om på min Facebook-væg, om hvornår noget var børneporno, og hvornår noget kom på børneattesten, og så kom der en diskussion om, så er det også børneporno, de nøgenbilleder, der var af 15-16-årige piger, I ser og hører i gamle dage og alle sådan steder. Og så fandt jeg et billede af den danske forfatter, Pia Lanet, som var i Ugens Rapport, da hun var 15 år, hvor hun er topløs. Som jeg så delte tråden og sagde, altså, det her det er faktisk ikke børneporno, det må man godt. Og så, men så pludselig fik jeg en besked på Facebook om, at det billede var blevet fjernet. Altså der har simpelthen været nogen, der har været inde og fjerne billedet af Pia Lanet. Og nu ved jeg ikke, om det bare var fordi, at det var topløs, eller om jeg nu er registreret et eller andet sted i Facebook, så er det ikke som en, der deler børneporno. Altså, jeg vil sige, jeg vil tro, det nok har været topløst. Den er de ret, altså, de har virkelig, altså, ja. Der har siddet nogen på Facebook og udviklet algoritmer for, hvordan du kan genkende bare bryster. Altså, okay. Tænker, det er et spændende job i øvrigt, ikke? Så er der helt debat om, det kommer fra den der børneattest, og det er simpelthen stadig tvivl om det gør det. Altså børneattesten er jo noget, du har i 10 år, i modsætning til en straffeattest, som bliver, hvad kan man sige, ren hver 5. år. Og en børneattest, der står der så kun forbrydelser, som er paragraf 235 relateret, eller hvis det har noget at gøre med terror. Det har sikkert noget at gøre med, at man ikke vil have, at folk, der har været i Syrien, arbejder med børn og unge, hvilket vil give meget mening. Men der er kun rejst sag mod dem nu, der er ikke fældet nogen dom i nogen. Nej, jeg siger bare, men det jeg ikke forstår, det er, hvis man læser loven, så deling af billeder over 15 burde ikke komme på børneattesten, så vidt jeg har forstået. Men nu er alle Folketingets retsordfører ude og sige, at vi skal ændre loven. Altså, så billeder. Jeg gik også ind og kigget på pressemeddelelsen, de selv har skrevet. For hvornår? Altså, i forbindelse med den her sag, okay. fra, altså, hvor de simpelthen, den hedder 2004, okay.
unge sigtet, fordeling, blablabla. Den ligger inde på Rigspolitiets pressecenter, og der skriver de direkte og helt ordret, at det kan dem, der er altså, sigtet i den her sag, kan få det på deres børneattest. De skriver ikke, at det kommer, men at det kan det. Og det, altså, det synes men, jeg undskyld, men, sådan, men kan det, fordi der står ifølge, nu læser jeg Justitsministeriets udredning, og den ting kan godt komme på børneattesten, hvis det involverer folk over 15 år, hvis det sker med den straffedes accept. Det er totalt underligt, men du kan grundlæggende kan du straffes, og så kan myndighederne spørge, vil du gerne have det på din børneattest? Og så kan du så sige, ja, det vil jeg gerne, hvis du er en total idiot. Det står i deres... fordi jeg læste folketingssvar fra Justitsministeriet, hvor de spørger, hvorfor er det kun ting, der kommer under 15 år, der kommer på børneattesten? Og så skriver de, som udgangspunkt kommer det ikke på børneattesten, hvis det er billedmateriale med folk over 15. Med mindre det sker med den straffedes samtykke. Ja. Hvilket er helt skørt. Yeah. Så hvorfor skulle de nogensinde gøre det? Men det er det, der står med deres udgørning. Jeg er mere nervøs for det, der fører frem til, at man rejser sagerne, end egentlig, at der bliver dømt nogle folk. Altså, det er jo, jeg synes, der er en særlig ironi i, at jo mere velstående vi bliver, eller sådan, jo mere opstår de her problemer også. Og de dele af landet, som er mest velstående, er også de dele af landet, hvor der er rejst flest sager. Ja, det er helt klart Nordsjælland. Det er helt klart Nordsjælland. Og det hvad vil det sige, at Nordsjællands gymnasier, er det gymnasier? Jo. Ja. Det er der, hvor der er den tungeste, altså det er der, er det hver fjerde, der er fra Nordsjællands politi. Ja. Men jeg ved så men ikke, er det ikke bare, fordi der er større mørketal andre steder? Ja, muligvis, men jeg ved heller ikke, om hun kommer fra, altså dem, fordi man kan godt sige, hvis der er... Det er slet ikke for at bashe Nordsjælland, ja, det er slet ikke på den måde, men ja, det er bare et tegn på, ligesom i 60'erne fik en masse kriminalitet, fordi folk rendte rundt og havde fået mange penge, fordi det gik fremad. Så du siger, og det stoppede så på et tidspunkt, hvor at, folk begyndte at spille computerspil, så går det nedad, og nu opstår der sådan noget ny kriminalitet. Så du siger, at folk bliver mere kriminelle og bliver rige? Nej, det siger jeg ikke. Det siger bare, at der opstår bare noget nyt, når man har fået bekæmpet det andet, og det er jo et eller sysifusarbejde med det, men helt grundlæggende tror jeg, det er sundt nok at få lavet, altså at få trukket en streg i sandet på de her ting, altså at få lavet noget præventivt i forhold til det, fordi det er jo klart nok, når det er kudvikling, så man har haft de der sager med, jeg tror det hedder Silkeborg-mappen og Viborg-mappen, hvor man så kunne få en mappe med et eller andet antal piger fra de der byer, og det er jo forfærdeligt. Og nu kan man da forestille sig, at der er nogen, der på en eller anden måde tænker sig om på de der grupper og så videre, når de ser, at rent faktisk kan politiet kan blive indblandet i det. Ja. Men altså, det er jo, jeg synes, det er virkelig godt, at der er kommet mere fokus på hævnporno, og det er noget, man tager mere alvorligt. Og det er også fra politiets side og fra lovgivers side, fordi det er jo sådan, det er sådan noget, ældre generationer har svært ved at forstå. Og ofte har der været sådan en holdning med, at som jeg også hører, at Sørine Godtfred sådan kan udtrykke for, at det er lidt af deres egen skyld. Ikke? Ja, det sagde hun faktisk i Deadline over for Emma Holten på et tidspunkt. Og der må man bare være med Emma Holten i den her sag, og der har hun bare fuldstændig ret i det, hun siger. Men hvad fanden, jeg havde også en anden punkt her. Men jeg, altså, som sagt, vi er jo rimelig enige om, at det, altså hævnporno, det er noget pis. Det er mere det der med, hele den der måde, at den her sag er blevet til på, som jeg bare finder enormt underlig. Altså, at der har siddet nogen inde i Facebook, og på baggrund af hvad, har fundet frem til, og så har de delt, altså hvordan, altså er det sådan, at Facebook begynder nu at lave deres egen sådan detektiv, vil de også begynde at kigge på, hvem der aftaler af salg af narko og sådan noget, fordi det men kan det man... Men det vilde ved det er jo også, at hvis jeg, der var sådan en elektronikhandler ude i Holbæk, som havde optaget noget, og så havde han fundet ud af, hvem de der gutter var, der havde været inde og stjæle nogle ting fra ham, og så sendte han deres navn til politiet og siger, jamen det må du ikke, det er politiet, der efterforsker hele andet. Det er jo meget fin adskillelse, men det er det så åbenbart ikke her jo. Nej, altså, det er det, der er helt hvis du er et stort multinationalt selskab, så er det ikke de regler der, du spiller efter. Og så kan man også sige... Altså, lige forstår rigtigt, hvor du sagde, så han sendte det til politiet. Du mener, han havde offentliggjort det, fordi politiet er glade for, hvis de sender ting. Ja, han har offentliggjort det, så har han fundet ud af, hvem det var, og så har han sendt, så vidt jeg husker det, de navne til politiet. Okay. Og så har han sagt, se her, jeg ved, hvem det er, og så har han ligesom fået at vide, du må ikke offentliggøre det, du må ikke lave efterforskning, det er også der laver efterforskning. Okay. Men vi skal også sige, hvor er det egentlig, vi går, hvor går grænsen mellem sådan noget hævnporno? For en ting er sådan billedmateriale, ikke? Altså, det er jo meget klart, at det, hvis du har fået optaget, hvis du har sendt nøgenbilleder til din kæreste, og han pludselig sender det videre til andre, efter I er gået fra hinanden, ikke? Altså, det er jo klart, det er hævnporno. Hvad hvis du har været sammen med en, og været på en date, og du pludselig så deler den her date, så er alle mulige private detaljer fra daten offentligt, som er sket med ham der, den indisk-amerikanske komiker der, Ansai, der Aziz Ansai. Altså, pludselig kommer der en historie ud med en kvinde, der fortæller om hele en mislykket date, de har haft, ikke? Meget, meget detaljeret. Hvor hele omverdenen nu skal sidde og læse med i, altså private ting,
Er det ikke også en form for, hvad kan man sige, litterær hævnporno, eller sådan en sproglig hævnporno? Som du selv sagde, du nævnte også eksemplet med ham, da du var barn, som, eller da du var ung, som fortalte om at være sammen med hende, der var som en våg karklud der, eller hvad det var. Mm. Det var vel også en form for sproglig hævnporno? Men der er bare et dokumentationsting i det, synes jeg, altså, som er ligesom... Det er det samme til en fest, hvis du er, og folk er godt kørt op og så videre. Jeg hader altid, hvis der er nogen, der begynder at tage billeder eller videoer eller andet, fordi du kan bare vise det præcis en til en dag efter, hvor jeg kan godt sige til nogle andre, at du lå og kastet op ude på altanen eller andet, men det kan jo aldrig rigtig blive dokumenteret, og det synes jeg bare, der er en kæmpe forskel. Jamen altså med streng tid kan man sige, at han kunne jo også anlægge en jurysag for bagvaskelse eller sådan et eller andet, det nævnte komiker, hvis det var det, han ville, ikke? Men altså, men der er også en eller anden form for rimelighed i en sondring mellem visuelle ting og videreformidle ting skriftligt eller sådan et eller andet, ikke? Klart, der er, jeg kan godt sagtens se, at der er en juridisk en, men moralsk er der vel et overlap, er der ikke? Jo, det synes jeg da. Helt sikkert, det er der absolut. Det er der. Var det en sag med, var det Henrik Dahl og Susanne Brøgger måske for nogle år siden, hvor at Brøgger, han lavede sådan en nøgleroman i bogen som nøglemand, hvor det tydeligt, og så bagefter så lavede han en, jeg husker, det var et indlæg i en avis, hvor han beskrev om en dansk forfatter, der hed Susanne Brøgger eller sådan et eller andet, og på den måde offentliggjorde en masse sådan uheldige ting, og det, altså, men der er det bare tydeligt, både fordi du ved, hvem afsenderen er, og at du på en måde kan opkræfte det, hvis det er helt hul i hovedet. Men man kan sige, at det der er tilfældet, er, at det går meget, meget kort fra, at man pludselig tænker at ryge fra privatsfæren og blive offentlig, ikke? Altså meget, meget hurtigt, hvilket jeg tror nok også, hvis, altså det, der er noget skræmmende ved det, ikke? Jo, altså jeg ved det ikke, altså jeg synes jo, altså det der irriterer mig mest er, altså kan man sige, i forbindelse med den her sag, det er der sådan den der sædvanlige Jeronimus ungdommens forfald-fortælling, som kommer ind over, ikke? Altså for mig ser det her bare et udtryk for, at de teknologiske muligheder for at dele ting er til stede, ikke? Og jeg har det også sådan lidt, jeg må sige, der har været, for mig at se, generelt i pressen, store dele af pressen, der er en meget stor selvretfærdighed. Ja, når jeg så tænker tilbage altså på, hvor mange i danske medier, som deler billederne af Michael Dyrby, den tidligere TV2-chef, så må jeg sige, der er et udpræget element af hykleri i den her sådan alderdommens bedre videnhed. Jeg kan slet ikke tage det alvorligt, når folk fra mediebranchen skal se på en eller anden forfærdelig ungdom. Altså, journalister var nøjagtigt lige så teenage-agtigt, da der florerede nøgenbilleder af Michael Dyrby. Altså. Så jeg kan ikke se det som noget særkendt for ungdommen. Altså, det er bare teknologien, der har udviklet sig. Vi ville have gjort nøjagtigt det samme, da vi var teenager, hvis vi havde haft iPhones. No? Men altså, man kan jo sige, i forhold til Facebook-dimensionen er det ikke, så synes jeg jo, det interessante er, at man på en eller anden måde kan sige, at det lige præcis den her sag, altså slags sager, åbner for en... Altså, det er en meget belejlig måde for en firma som Facebook at kunne indirekte legitimere en slags overvågning af folks private kommunikation, ikke? Altså, hvor man kan sige... Hvem vil forsvare folk, der deler børnepornografi? Præcis, ikke? Og så kan der også være folk, der sidder privat og skriver ting, der kunne være dækket af 266b, og så kan du sige, ja, men det er kun paragrafen, det er kun til offentlig forsæt, men på den anden side, hvis de nu overtræder Facebooks retningslinjer og så videre, ikke? Kan vi få et tre ud til her? Ja, tak. Og det synes jeg jo er mere problematisk, ikke? Nu kommer jeg jo lidt senere og sidder og fortæller... Bare tre tubor, det fint. Ja. Til at sidde og fortælle forfaldsmyter om Facebook, når vi har været omkring dansk boligpolitik og indvandring. men jeg synes egentlig, der er noget lidt creepy ved det også, fordi man kan sige, at mange stater er egentlig interesseret i at pålægge... Det er jeg ikke sikker på, at have været tilfældet i det her, i hvert fald ikke som du udlægger det, Søren, men i at pålægge Facebook og andre sociale medier store... Et stort ansvar for, hvad der faktisk bliver slået op her, og hvor de er til, så vidt man kan se indtil videre, måske går et stykke above and beyond the call of duty. Ikke? Vi har haft nogle tilfælde i Tyskland med nogle AfD-folk, altså Alternative für Deutschland, hvor hende her, der hedder Beatrix von Storck, tror jeg hun hedder, hun har skrevet sådan et eller andet om primitive folk fra Mellemøsten eller et eller andet på Twitter, og hvor det så er blevet blokeret, så hun slået det samme op på Facebook, og der er det så også blevet fjernet. Fordi Tyskland har indført den her lovgivning, der siger, at hvis de ikke fjerner ting inden for 24 timer, så kan det altså blive pålagt en bøde på endnu mindre 50 millioner euro, hvilket er 350 millioner danske kroner. Men man kan sige, at det mindste er den tyske lov vedtaget demokratisk og gennemsigtigt. Det, der bekymrer mig mere, det er, at Facebooks egne underlige interne regler for, hvornår man kan fjerne ting. Og det synes jeg, der sker mere og mere. Folk, der får blokeret adgang til deres profil, får lukket deres Facebook-sider. Er det en på baggrund af, at der er nogen, der har anmeldt det? Og det ved ikke, om der er anmeldt det, eller på baggrund af, hvad for en del af Facebooks regler, det angiveligt skulle have overtrådt. Og pludselig så får de en karantæne en uge, så pludselig så den to uger, så den en måned. Og på baggrund af...
anklager, man ikke ved, hvad består af, eller hvordan, og man kan ikke forsvare sig, så der er ikke nogen instanser, man kan gå til. Og det er jo bare et kæmpe problem for ytringsfriheden, at vi pludselig har en så magtfuld, monopolagtig aktør, som spiller efter regler, som vi ingen af os ved, hvad er. Men altså, vi har jo set det i forhold til, nu skulle vi egentlig muligvis have været en fjerde mand her på Chicken Grill nu, ikke? Nima Samani. Og han er jo blevet, som han er også, han er nattevagt på Radio 24/7 og snart, vist nok, færdiguddannet jurist. Han er færdiguddannet. Han er færdiguddannet jurist, som har skrevet sådan en joke om et eller andet med, i forbindelse med, er det en abe? Skrev han til det der opslag med ham i reklamen for H&M, og det var han så i karantæne for, og så gik der 2 dage, så slog han det samme op igen. Ja. Jeg synes egentlig, det var ret sjovt, altså nu, hvis man kender Nima, så kan man sikkert lige svagt grænseoverskridende, eller provokerende i hvert fald humor, ikke? Det er noget, der burde censureres. Det burde absolut ikke censureres, så slet ikke føres til en udelukkelse, men altså, der må man jo sige, og det giver jo egentlig, hvis jeg skal være helt, det giver sgu sådan et dilemma for sådan en liberalist som mig, ikke? Jeg sidder sådan og tænker lidt, ja, men altså, det er jo et privat firma, så de må egentlig gøre, som de vil, ikke? Men det er sjovt også i den situation der, at det eneste sted, altså nu Tyskland er så stort et land, så de godt stang bedre ud på 0,5 milliard og så videre, men ellers er EU jo ligesom det eneste sted, hvor man for alvor kan tage livtag med sådan noget som Facebook og Google, og det gør man jo så også faktisk med Margrethe Vestager dernede i øjeblikket, og dem, som går mest op i persondataoplysninger og så videre, er også til nogen, der er skeptiske over for EU, og der synes jeg, der er en eller anden sjov kontrast der i, at det er jo den eneste måde, man kan få styr på dem, det er ved at holde dem ude fra et marked på 0,5 milliard mennesker. Danmark kan jo hoppe og danse, altså, men der er så mange danskere, der elsker Facebook, så hvis der er større chance for, at regeringen kan indføre nogle regler, som får Facebook til at skride, og derfor får regeringen til et byggehul af en omvendt. Altså. Men altså, jeg kan bare ikke sådan den der principielle skelnen mellem, at det er en privat aktør og firma, de må gøre, hvad de vil. Sådan helt seriøst, når vi har at gøre med en selskab, der er så stor og har så monopolagtig afgørende betydning for vores offentlige debat og vores, altså, hele vores offentlighed. Der er som om, der er et breaking point et sted, hvor når det er en medie, der har så stor og afgørende betydning for, hvordan vi alle sammen kommunikerer med hinanden, og det, altså, så går det hen og rykker hen i en anden zone, end hvad det var, hvis det bare er en almindelig virksomhed, der, som eksisterer på helt private vilkår. Det har en anden position, og så synes jeg, at man bør på en eller anden måde kunne tilstræbe det spil efter nogle spilleregler, der er gennemskuelige, som vi kan drøfte på en eller anden måde. Jo, men altså, jeg ved det ikke. Altså, der hvor jeg synes, det er svært, ikke? For jeg synes, et eller andet sted kan man godt argumentere for, at noget overgår fra at være, hvad skal man kalde det, en virksomhed til at være en slags public utility, en eller anden semi-infrastruktur for et eller andet, ikke? Men jeg synes også, den er svær, ikke? Fordi man kan jo sige, at meget af IT-branchen er jo funderet på en meget hurtig udvikling, hvor nogen har haft en monopollignende status på et eller andet tidspunkt, men er fuldstændig forsvundet, ikke? Hvem kan huske Alta Vista i dag, som for dem, der er unge, var en søgemaskine starte med? Altså, fordi det her position var allerede stærk for 10 år siden, og det er kun blevet stærkere. Altså. Der er også sket noget i USA, fordi jeg kan da huske, sådan i slut 90'erne, der brugte de mange kræfter i USA på at gøre Microsoft mindre monopolagtigt. Altså sagde, når I laver styresystem, så skal I give mulighed for, at andre programmer kommer ind. I kan ikke bare kun sælge jeres andre program med. Om det så er det, der har gjort, at Microsoft ikke er så store og dominerende spændinger, det ved jeg ikke, men det er bare, altså, hvis man går helt tilbage i historien, gjorde man det samme med bankerne dengang, de havde den rolle. Ja, men det er amerikanske telefonselskaber, der knækkede man op og sagde, og i Storbritannien knækkede man jernbanen op, og altså, det har jo været. Det har en monopolagtig størrelse. Ja, der vil jo også henholde mig til, at Adam Smith var jo også fortaler for antitrust lovgivning, ikke? Og man har gjort det også i USA, altså i forhold til telefonfirmaerne i sin tid, hvor de blev splittet op i det, der hedder Baby Bells, fordi det hedder Bell, det store. Hvis nu var et gangbart alternativ til Facebook, for så kunne man bare gå derhen, ikke? Og så kunne vi jo, altså, men det er der ikke. Altså, der er ikke, vi kan ikke bare lige hoppe over på MySpace og så sige, nu gider vi ikke at være her mere. Altså, findes ikke. Altså, der er kun Facebook og ingen andre muligheder. Altså, kunne man sige Twitter, men det er jo faktisk kun journalister, som er der alligevel. Det er jo frygtelig kedeligt. Og det er heller ikke det samme, vel? Det er noget andet. Altså, jeg ved ikke, det er som om det er unikt. Det har ligesom skabt sin eget marked, hvor det så har skabt sin egen monopol på en eller anden måde, ikke? Og det, ja, jeg synes ikke, at man kan bruge de der argumenter mere. Jeg kan også se, hvordan tidligere sådan som Martin Garme og andre sådan liberale frihedstænkere i Danmark her, han netop har talt om, at vi ikke kunne gøre noget med Facebook, fordi det var en privat virksomhed, men også han skiftede attitude til deres spørgsmål, ikke? Fordi det er sgu ikke så principielt let at afskrive, at vi skal blande os i Facebook, når det har den størrelse, har den betydning her. Nej, jeg vil også sige, at jeg begynder også at hælde mere og mere i den retning, så
muligvis også på grund af... Men nu kan vi jo direkte til skal vi gå til den næste emne? Jamen, det er jo så mig, der sidder med en lille klagesang, som jo ikke helt er det, men alligevel. Jamen, det er jo netop også Facebook-relateret. Altså, jeg har jo oplevet Facebook, og det er sikkert ret obskurt for langt de fleste, fordi de jo slet ikke opdager det, men jeg har sådan en lille satireside sammen med to andre. Vi er faktisk alle tre redaktører, det er ligesom Politikken plejer vi at sige. Alle arbejder på Rokokoposten og redaktører. Og det, som vi har kørt i snart 7 år. Vi hævder, vi fra 1732 på hjemmesiden, men passer ikke helt. Vi startede i 2010. Og vi har sådan set, altså hele vores, og det var ikke med vilje, men hele vores distributionssystem, platform, den er bygget op omkring Facebook. Det er sådan set et spørgsmål om, at alle de hits, eller omkring mellem 70-80%, vil jeg gætte på, at de besøgende, der kommer til vores hjemmeside, dem, de kommer via Facebook-opslag. Og der har Facebook så skruet på den måde, som... man viser sider som Rokokoposten, mange andre også, men Rokokoposten. Så hvor natten, eller vores opslag fra den 19. januar, der fik vi 59.000 visninger. Det vil sige, det dukkede altså op i 59.000 menneskers feed på Facebook. Den 19. januar. Vi havde en artikel, der handlede om, at det er blevet flyttet til Sibirien den dag. Ja. Og det var relativt populært, men jeg vil tro, vores gennem, eller altså sådan vores, den reach, vi havde, altså hvor mange, der ser det, det lå mellem 30.000 i den lave ende, og måske 100.000, nogle gange en del mere end det, men i den høje ende. Men det var sådan vores normale rækkevidde. Typisk omkring 50.000, vil jeg tro. Men den 20. januar, der kunne vi så se, at vores reach, der var faldet til 7.000. Lige omkring 7.000. Men var det der, de skiftede algoritmen? I hvert fald, det er i hvert fald der, efter alt at dømme det, er slået igennem fra vores side. Jeg ved ikke, om vi har gjort det rullende eller hvordan. Jeg kan ikke engang sige med sikkerhed, at det er algoritmen, men vi har ikke ændret noget, så Facebook har i hvert fald gjort et eller andet helt tydeligt. Vi har ikke lavet nogen ændringer. Er det fordi, de så vil have, at I skal betale penge for at blive promoveret? De hævder jo selv det, fordi de gerne vil have flere, sådan private opslag på deres, på folks tidslinjer. Ikke? Så det er mere et community. Betyder det? Jamen, det betyder jo, at hvis du, at, ja, i stedet for, at du ser opslag fra Rokokoposten, så ser du opslag fra mig. På din tidslinje på Facebook, altså på det, man kan kalde forsiden af Facebook, ikke? Okay. Siden af vores... I dagene siden den 20. der er det så faldet sådan gradvist, så jeg tror, at den artikel, vi havde i dag, den ligger på omkring 2.000 lige for indeværende. Det skal nok komme lidt over det. Er det Facebook, der gerne vil sætte sig tungere på mediedagsordenen? Er det simpelthen private medier og andre... Altså, jeg skulle komme en ondt. Det bliver skudt ned, og så er det kun ting, der bliver delt. Det er fordi, de havde flere penge ud af folk. Det vil også være min vurdering. Ikke? Altså, fordi man kan sige, hvis vi så promoverer vores opslag, hvilket er et pænt udtryk for, at vi betaler Facebook, for at vi kan komme i kontakt med flere mennesker, så kan vi jo selvfølgelig komme ud over rampen. Ikke? Men altså for et lille medie som vores, kan man sige, er det et relativt stort problem. Vores læsertal, altså dem, der faktisk besøger vores hjemmeside, det er blevet halveret. Så det betyder selvfølgelig også, at vores annonceindtægter på sigt, hvis det fortsætter som sådan her, det vil sandsynligvis også blive halveret. Det betyder så, at vi kan sidde og tænke over, fordi vi gør, i overvejende grad kører vi Rokokobos som sådan noget Conor Moore. Det har været et hyggeprojekt, og det er ikke det, nogen af os tjener vores sådan... ruderparten af indkomst ved. Det er lidt et problem for os. Det er ikke fordi, jeg nødvendigvis, jeg mener, Facebook har jo i hvert fald i den her udstrækning. Jeg vil heller ikke mene, at man statsligt skal kunne regulere, hvordan deres algoritmer bliver skruet sammen. Men det er en syret, situation, at man står der med, at der er nogen i Palo Alto, der kan sidde og skrue på en algoritme, og så forsvinder. Så forsvinder grundlaget for det, man har bygget op igennem en lang årrække, sådan gradvist, ikke? Men det kommer formentlig bare til at fortsætte det her med, at vi indser mere og mere, hvor stor magt Facebook egentlig har, ikke? Så selv en lille ændring i en algoritme i USA pludselig har afgørende betydning for folks livsgrundlag herhjemme eller andet, ikke? Altså, det er jo... Altså, på lang sigt er det så noget, vi jo ikke skal regulere, eller hvad? Jeg ved det ikke, altså, men... Men det må man jo kun på en eller anden måde. Jeg ser det fra den lille bitte del af Facebooks markedet, som handler om politikere, fordi jeg lidt for mange år siden opfordret til at lave sådan en Facebook-page, fordi jeg ligesom er folketingskandidat dengang og medlem. Og der brugte jeg ret mange penge af mit valgkampsbudget på at få folk til at like den der side, udover dem, man sådan lige kendte osv., så kørte man kampagne på at få folk ind, og det viste sig at være ret dyrt egentlig. Og efterfølgende, så tager de så penge for, at man også skal nå dem, som man på en eller anden måde har betalt for at komme i kontakt med. Og det er jo alt sammen bare forretning. Men det vilde ved det er, at på min personlige side, vil jeg så også bare gøre, eller har kørende ved siden af, der kan man jo bare adde folk, som på en eller anden måde, det er jo typisk være folk, der har eller andet liket noget af det, jeg har lavet, eller et eller andet, så adder man dem. Og dem kommer man sådan set fint i kontakt med, uden det der. Altså, så hvis jeg tager det præcis samme opslag,
Og nu er det ikke, fordi jeg er nogen stor hej på Facebook eller sådan noget, men hvis jeg tager det præcis samme opslag og smider det op på de to forskellige kanaler, så vil det ene få 10 gange så meget som det andet. Altså, og det synes jeg bare sådan, for min del af den lille del af annoncemarkedet på Facebook, der handler om politikere, der er det i hvert fald, tror jeg, noget, der bare gør, at man stopper med at annoncere, fordi du simpelthen ikke får noget ud af det. Altså, jeg kan annoncere et opslag, og så giver det stadig mindre, end hvis jeg smider det op på min personlige profil. Men Mikkel, du tænker ikke, at du er blevet ramt af sådan noget fake news-algoritmer? Altså det, sådan bekæmpelse af fake news? Det tvivler jeg lidt på. Altså, jeg tror ikke, de er så... Altså, vi har trods alt 110.000... Det er jo teknisk set fake news, ja, altså, laver. Vi laver jo satirenyheder, ikke? Man kan sige, fake news er jo altid intenderet til, at folk skal tage det alvorligt. Vores nyheder er jo lavet til, at folk godt skal vide, at det her satire, altså fungerer det jo ikke, og så er de ikke specielt sjove. Det kan være, de algoritmer ikke har humor, eller kan skille. Ja, det er det samme, de skriver. Jeg så nogle af de lokale medier også fra mit område, som skrev om det. Okay. Og de sagde det samme. De sagde, at deres, altså reachen var meget lavere, men interaktionen var den samme. Altså, så den positive udlægning kunne være at sige, de har lært at ramme dem, der rent faktisk gerne vil reagere. Jamen, halvdelen er så faldet på jer. Vi har fået markant mindre interaktion. Så altså, vi havde håbet på, at vi kunne gå lidt fri, fordi vi havde sådan, at dem der, hvis man havde et community omkring det, og folk interagerede meget, så ville man ikke blive så hårdt ramt. Men det, og det har Rokoko også altid haft. Ja, ekstremt mange delinger, rigtig mange, der skriver kommentarer ind på Facebook-gruppen, ikke? Så det er jo heller ikke, altså jeg må jo sige, altså det er jo også lidt, altså det er jo svært at gå ind og sige, at Facebook skal regulere på en eller anden bestemt måde, eller imødekomme mig, fordi det er svært for det, fordi jeg har det sådan lidt, de må jo lave det produkt, som de nu på en eller anden måde synes er, altså det er jo på den måde, Facebook er opstået. Du har jo mange folk, der også kommenterer og liker osv., når du laver et opslag på din personlige profil, det er jo bare med, at du sender den vej over. Så. Jamen det vil jeg også tro, altså jeg kan simpelthen se, altså som det er nu, altså jeg tror, det opslag, vi har, det, da jeg tog afsted, lad os have kigget på det lidt tidligere, snakkede med Media Watch om det, som ringede om det samme spørgsmål, der kiggede jeg, der tror jeg, dagens Rokokopost opslag på Facebook siden kl. 8.30 i morges havde fået 126 likes, det er helt ekstremt lidt. Til sammenligning, så var det opslag, som jeg lavede på min personlige side 20 minutter før jeg tog afsted herinde. Klokken den er 6, den er ved at være 7 nu, og jeg lavede det klokken 5:30. Det har fået omkring 140 likes nu, ikke? Det var et eller andet, hvor jeg brugte mig med omskæring, ikke? Men altså, men det betyder jo også, at jeg vil jo så gå over til at sige, at min personlige platform er jo så et stærkere brand. Men det er jo selvfølgelig bare så ærgerligt for dem, der faktisk har abonneret på Kokobossen og synes, det har været meget sjovt, ikke? Og egentlig synes jeg, at det tilføjede deres Facebook-oplevelse værdi på en eller anden måde. Så det er ikke fordi, jeg sådan nødvendigvis, altså jeg sidder ikke og er sådan på den måde sur, andet end at jeg er sådan lidt vemodigt et eller andet sted, og har brugt lang tid på at have bygget noget op, ikke? Som ikke bliver ødelagt, men det gør det uendelig meget sværere for os, ikke? Plus at noget af det sjove har jo selvfølgelig også været, at folk reagerede på det. Altså folk interagerede med det indhold, vi havde, ikke? Og det ser ud til at være umuligt nu, fordi vi har ikke råd til at kunne gå ind og betale Facebook for altså 100 kroner eller 300 kroner på opslag. Det har vi ikke et budget til i vores relativt begrænsede økonomi, ikke? Men betyder det ikke bare, at sådan meget corporate nyheder eller nyheder fra meget sådan store organisationer, som dermed også er meget sådan jævne, altså jo større en organisation, jo mere glat bliver budskabet, ikke? At det så for forrang, og det er vel det modsatte, det Facebook gerne vil have. De vil gerne have noget liv eller noget, der er lidt specielt, eller sådan. De vil ikke, altså, hvis du bare får sådan mainstream ting i hovedet fra folk, der måske har et, ikke er så meget kant i, eller sådan, så bliver det vel også noget, der gør, at folk oplever Facebook dårligere. Ja, det er jo det gode spørgsmål. Altså det er jo det jeg bliver interesseret, fordi jeg sidder og tænker på, at der vil for en stor nyhedsmedie vil der ikke være noget problem at afsætte 100 eller 200.000 om året til at booste Facebook opslag. Det er jo altså det er jo et greb i lommen, ikke? Private virksomheder og så videre, ikke? Ja, altså, det vil jo give nogle helt andre muligheder, ikke? Hvor jeg så tænker at mange har jo også synes at forskellige sider, som har været drevet på hobbybasis eller helt non-profit eller bare for sjov, har været noget, som har givet dem en værdi på Facebook. Og der er jeg jo så nysgerrig efter at se, om det på sigt er noget, som folk bliver træt af. Men det er jeg dog ikke sikker på, for jeg tror ikke, folk opdager, hvad de går glip af i særlig høj grad. Altså det er jo altid det der, et fravær er svært at opdage, men det kan ikke, hvem kan huske, hvad der plejede at være på dit feed, og det var alligevel forskelligt fra dag til dag, ikke? Men altså, kan man stadig se, hvis der er noget, der er blevet, altså indhold, man har betalt for at komme frem i folks feed, altså stadig markeret ens feed, ja, så står der sponsoreret. Og det gælder alt. Ja. Okay, jeg kan i hvert fald huske, det er ikke særlig mange år siden, man talte om, at Facebook var i krise på iPhones og smartphones, fordi at, altså folk brugte deres app virkelig meget, men der var ikke rigtig nogen forretningsplan i det, fordi men der ikke var nogen reklamer, men det har de så fundet. Altså dengang bekymrede man sig meget om, at hvis man nu tilførte sponsoreret indhold til folks feed, om folk så ville, altså hvordan de ville reagere, om det så ikke ville give det mere, eller hvad det var irriterende, altså det ville
tydeligvis ikke noget, der har påvirket overhovedet Facebooks. Vi er blevet mere og mere vant til sponsoreret indhold. Ja. Jeg tænker bare, om det stadig er... Altså, den dag, hvor det så pludselig ikke længere står, at det er sponsoreret, men hvis man overhovedet skal... Altså, det er jo kun et spørgsmål om tid før, at jamen, hvis du vil have likes, så skal du smide penge. Altså, hvem står vi ender der? Det står også kun som sponsoreret i den periode, hvor man sponsorerer det. Ja, ja, når det er færdigt, så står det bare som om, at du har fået 100.000 likes på en side. Ja, præcis. Altså, præcis. Der kan ikke stå, at likesene er købt, som det gas, når det jo ellers selvfølgelig er der ikke. Altså. Nej, men der står, men du kan simpelthen det, se, altså, at de gør det op i det, der hedder organisk og paid reach. Altså, ja, altså betalt rækkevidde og organisk rækkevidde. Det kan du se ret ensidigt. Der kan du simpelthen, fordi jeg kan huske, at vi selv, jeg tror... Det var Kasper Kronemann, der boostede der udstuens opslag for ikke så lang tid siden, bare for at se, hvad der egentlig skete ved det. Og så var det 100 kroner efter det, eller sådan noget. Hvad skete det så? Jamen, der gik jeg så ind og kiggede, for vi har aldrig boostet noget på Kokobos, så jeg har ikke set det før, men så gik jeg for sjov ind på det og kiggede. Der kunne man se det lige så fint opgjort, om hvad var det, som var kommet som konsekvens af, at folk havde set, at venner havde liket det her opslag. Og hvad var så det, der havde været konsekvensen af det betalte indhold? Ikke? Så på den måde er det jo en meget pædagogisk måde for Facebook at gøre det på. Så kan du jo sidde og se, hvad du fået for pengene, ikke? Altså det man så kan sige, det er, at der er så mange virksomheder, som har oplevet, at det er meget svært at konvertere til salg. Altså at du får vist noget, kan være fint nok, men hvis du sælger noget, det gør vi jo så ikke på Kokobos, vi skal bare have folk til at læse noget. Ikke? Men igen, altså lige med, at Facebook ligner et monopol, ikke? På et marked, det sætter skabt en infrastruktur, det sætter skabt. Altså på den tidspunkt vil de jo kunne tillade sig nærmest hvad som helst. Altså spørgsmålet er bare, hvornår at man ligesom skal sætte ind fra EU-tolv. Der er også et eller andet, der rammer i det, fordi jeg husker kommunalvalget her for eksempel. Der var der sindssygt mange, jeg er selvfølgelig også inde i politikken, men jeg synes, jeg havde hele tiden de der annoncer fra alle mulige også fra partier, jeg ikke kunne finde på at stemme på overhovedet. Men jeg synes også, der er mange af dem, der virkelig virker til ikke at give særlig meget. Altså hvor jeg kunne sådan tilfældigvis se et opslag om morgenen, der var sponsoreret, og så se det samme opslag om eftermiddagen, og så var der sådan 12, der havde liket det eller sådan noget. Yes, altså, det var der mange, der gjorde. Opslag, hvor man så kan se, der er sådan 10 likes. Og okay. I mean, det er jo, altså, jo, men så er det måske stået en hel dag. Ja. Og der, det ved jeg ikke, det er jo igen en meget lille del af Facebooks varte, men jeg tror bare sådan, fra politisk side, tror jeg også, man vil se, der er mange, der siger, okay, altså, jeg får alligevel ikke så meget ud af det der. Det virker ikke til, at der er nogen særlig stærk sammenhæng mellem, hvor stærk folk er på Facebook, og hvad hedder det, hvad de får valg. Altså, det virker til at være med få undtagelser, rimelig afkoblet, eller i hvert fald præcis. Ikke noget mønster. Der var en, det var ikke usynligt, hvor der var en af dem, som er sociale medieeksperter, som lavede sådan en forudsigelse omkring, hvem klarer sig godt og dårligt. Og det var næsten alt sammen forkert. Altså, det handlede jo om, at det ikke nødvendigvis er dem, der klarer sig godt på Facebook, som også klarer sig godt. Det, der afgør, hvem du stemmer, er vel sådan noget lokalt. Altså, hvem du har mødt ned på hovedgaden, som er din flyer ud til dig. Altså, det er jo sådan noget, der afgør, hvem du har læst i det i lokalpressen. Og det er jo typisk noget, når du så går på Facebook, så er det jo pludselig ikke længere lokalt, og så kan det spredes over hele. Jeg tror bare ikke, at det har den samme betydning. Altså, folk skinner stadig dit mellem to, når de skal sætte deres kryds. Jeg tror i hvert fald ikke, at Facebook har afgjort noget som helst ved nogen valg i Danmark endnu. Altså ikke noget afgørende, kun marginal. Nej, altså der kan man så sige, som kommunikationskanal er det måske blevet noget, som politikere kan bruge på en anden måde. Det har jeg da en mistanke om. Altså det der med, at du har mulighed for direkte at kunne kommunikere med vælgere, det er jo så ikke noget med betalt indhold at gøre. Men så handler det typisk, altså det her typisk kommer det til udtryk i en shitstorm, ikke? Altså man laver et eller andet, som folk farves over, ikke? Altså der er Støjberg, altså den der måde, man får negativ. Hvilket så også kan være en måde at få positive omtale. Men det er også et meget godt redskab til, hvis der er noget på vej mod dig, ligesom hvis Ekstrabladet har ringet, og der er en anden historie, og du har... Men der synes jeg bare ofte, det bliver værre. Og så tog jeg det før. Nej, men så du ikke, at Ami, hun prøvede at begrave BT-sagen? Jo, men det er også en ekstrem sag, men jeg synes faktisk, jo, det var også en ekstrem sag. Der var også flere end hende, der kom i klemme på det der opslag, men tit synes jeg, det virker som om folk får lukket noget luft ud af det, når de den dag før, at det bliver bragt i Ekstrabladet, hvor det er hen, at de så skriver ud og prøver at forklare osv. Hvad så har du set deres... Har du nogle eksempler på det, du kan huske? Ja, nu skal jeg lige grave tilbage. Fordi ofte så synes jeg netop, når folk skal gå i forvejen og skal dræbe historien, går det ofte værre. Det andet mest kendte eksempel, det var dengang Nasser Carter med sort arbejde, som jo bare havde ind som en notit til Se og Hør, men som Carter så får blæst op på forsiden af BT, fordi han ligesom skal dræbe historien, inden der når ud, ikke? Det kiggede ikke så godt. Jeg ved ikke, altså jeg synes da også, at der har været folk, der sådan har formodet, altså sent som hvad var det i går eller i forgårs, vi optager, hvad onsdag aften, men der var der den her historie med den her bager ude i Tingbjerg, der havde fået smadret sin,
Og der var der, jeg kan ikke huske, hvem det var, en konservativ, det var en konservativ politiker, ja, der gik ud og lavede en jarlov, koblede sig også på den senere, og som fik samlet 350.000. Rigtig, rigtig mere, virkelig mange penge ind til det her. Der tænker jeg da lidt, altså det er selvfølgelig ikke... Altså, jeg vil ikke betvivle politikeren som rigtige motiver for, at vi vil hjælpe vedkommende, men ikke andet må man da sige, at det er da også en positiv måde, altså, som hun har fået medieomtale på, ikke? Ja, men samtidig må man også bare sige, at det er jo fantastisk, hvis den gut derude, han kan få en god start eller sådan noget, så der er nok selvfølgelig falder der også noget af til en selv, men alt i alt synes jeg i hvert fald, der er værre eksempler på, på hvad hedder det, folk, der har gået foran på den måde, og det er jo, synes jeg egentlig meget godt gjort derhen, altså. Jeg vil bare sige, jeg ved ikke, hvis vi skal lukke den her ned, før vi går til boligpolitik og indvandring, så vil jeg sige, hvis man godt kan lide Facebook, Rokokoposten, så skal man skynde sig ind på Rokokopostens Facebook-side, facebook.com/rokokoposten, og så skal man vælge se først, når man har klippet på følgersagt-knappen. Og sådan er det. Der bliver simpelthen blokket hardcore lige nu. Vi er desperate. Simpelthen. Så er det... sådan er det. Vi kæmper fra hus til hus. Fra like til like. Ja, jeg tror, jeg har taget det mest sådan lidt rene politiske tema med, at det handler om det, som vi har diskuteret siden 1. januar cirka, som er hele problemet omkring udsatte boligområder, det som regeringen kalder ghettoer. Uden at der skal gå et semantik i det, så er det jo for mig at se en sindssygt vigtig problematik, og måske den vigtigste i øjeblikket, som jeg ser det, er der nogle kæmpe problemer lagt ind i hele den måde, vi har organiseret vores byer på. Vi har opdelt i hovedstadsområdet mellem de rige nordpå og arbejderklassen vestpå. Og det er sådan set noget, der er lagt ned i det, man kalder fingerplan, som alle folk synes er genialt. Hvad kan du det? Fingerplan. Altså den her plan fra 47, hvor man sådan bygger ud langs 5 fingre i København. I København, ja. Og så lader man ligesom, opdeler man også socialt, sådan så dem, der ligger tættest på Øresund, det er de mest velstående, og dem, der er tættest på at købe op, det er de mindst velstående. Det synes jeg viser sig nu i nogle af de her problemer. Altså, man får den der opdeling, og du har nogle byer, det er ikke lige så slemt overhovedet, som det er i Sverige, men jeg synes, man kan se konturerne af noget af det, man oplever i Göteborg for eksempel. Hvad sker der i Göteborg? Jamen, der har du nogle bydel, Hammarkullen for eksempel, som ligger nord for Göteborg, som er fuldstændig afskåret fra resten af byen, selvfølgelig Stockholm i Rinkeby og Tensta og nogle af de andre bydel, man har nord og syd for, som simpelthen fungerer som et fuldstændig afkoblet by, 10.000 indbyggere i Rinkeby, næsten alle sammen udenlands baggrund, meget høj kriminalitet, meget stor utryghed, få der i arbejde, så tager du tunnelbanen ind til Østermalm, så koster en lejlighed 100.000 per kvadratmeter, og du er fuldstændig, altså du har en overklasse kultur, som du slet ikke kender i Danmark, altså det er, svenskerne har virkelig sådan en overklasskultur med monokkel og hæsenskjø og halsklud. Charmeklud ned i skjorten. Og de har bare haft, altså den danske overklasse er jo grundlæggende bare grødbønder, som har været dygtige forretningsmænd. Ja. Men i Sverige har du virkelig sådan en overklasskultur. De tager til Båstad, til tennis, og de bor på Østermalm og har deres godser og hvad nu ellers industriforetagender. Og det er jeg sindssygt bange for i Danmark, at vi er på vej den vej, fordi det vi ser, det er, at folk de vil gerne vil bo der, hvor der bor nogen ligesom dem selv. De vil gerne være på et gymnasium, hvor der er nogen ligesom dem selv. Og det konstaterer man allerede, da man laver fingerplan i 47. Det vil folk gerne. Man konstaterer, at i USA arbejder man meget for at blande folk, men man siger, at i Danmark, der kan folk bo ligesom de vil. Og det synes jeg bare, der er sindssygt meget behov for at opgøre med. Og jeg synes, Lars Løkke har taget skridt på vejen, men jeg synes sådan set, jeg har behov for noget mere styring med, at folk bor blandet, at der aldrig er mere end 3-4 børn i en skoleklasse, som har forældre, der har det svært, sådan så de andre forældre kan vise dem, hvordan det er at være en del af samfundet, at arbejde alle de ting der, som er afgørende for, at folk kommer med. Og det siger jeg også, fordi jeg ved, at du er med, Mikkel, og du er jo liberal i hjertet, og du skrev også en artikel om det her, og jeg tror måske også, det er noget, hvor vi kan få lidt kant, men jeg har ikke helt grebet om det, og jeg vil gerne både rive nogle boligblokke ned og lave nogle almindelige boliger på Vesterbro og i Gentofte, nogle af de kvarterer, hvor der ikke er nogen almindelige boliger. Og så vil jeg gerne blande tingene mere, men der er nogle absurd store begrænsninger. Men siger du ikke selv, at du siger selv, at hvis folk selv gerne vil bo sammen med folk som dem selv, er det så ikke en tabt kamp? Nej, det er det ikke, fordi hele... Altså, muligheden for et velfærdssamfund, som jeg ser det, afhænger af, at man møder hinanden på tværs, og at man kan have... Altså, jeg tror ikke på, at det er kommunen,
der hjælper de der børn. Jeg tror, det er civilsamfundet, de mennesker, de går i skoleklasse med, spiller fodbold med osv., der hjælper de der børn til rent faktisk at få en chance. Hvis de først ikke får en chance, hvis man aldrig møder dem, så på tidspunkt er der også nogen, der siger, hvorfor er det egentlig, at jeg skal betale skat til dem der? De laver alligevel bare ballade og alt det der, ikke? Altså, og der, men man har der, må vi, der må vi kunne på en eller anden måde presse det herned, og det er jo vanvittigt, for eksempel på gymnasieområdet, at du på Vestegnen har i dag hvide og sorte gymnasier, man skal kalde det. Men det er rigtigt, jeg har hørt den der, og jeg har også selv delt den også til dels, den der idé om, at hvis vi bliver meget segregeret samfund, så vil viljen, altså tilslutning til velfærdsstaten vil falde, ikke? Fordi man tænker, hvorfor skal mine penge gå til en etnisk pjalteproletariat, kan hæve det på kontanthjælpssiden, så det gider jeg. Altså, men hvis du så ser på, hvad der rent faktisk er sket i Danmark over de sidste 30 års indvandringshistorie, så er tilslutning til velfærdsstaten jo kun steget, samtidig med, at samfundet er blevet mere segregeret, og vi har fået en større etnisk sammensætning. Så indtil videre er der jo ikke nogen sammenhæng mellem de to ting. Nej, det er nok. Det er der ikke sådan, som det ser ud nu, men indtil videre har vi også haft en relativt stor blanding. Altså, hvis du tager til... Men det er jo stadig blevet... Det var jo Danmark var et mere blandet samfund i 70'erne, end det er i dag. Ja. Men der vil jeg jo så sige, at det måske også, hvis man skulle være sådan lidt, det er måske også lidt anden velfærdsstat efterhånden, som vi har, altså særligt i forhold til, hvilke ydelser, der er til rådighed for de svageste i samfundet, hvilket jeg jo vil hæve i nogen grad. Altså, det er en konsekvens af indvandringen. Altså, vi har set en gradvis, altså førtidspension er det nærmest, det er meget svært at få i dag, ikke? Og det vil jeg da, det kan jeg jo ikke nu på nogen måde påvise, men jeg vil da hæve, altså det ser vi jo også, at der er en massiv overrepræsentation af indvandrere. Det tror jeg da også har været noget af det, der har påvirket det. Vi har set, hvad kan man sige, altså starthjælpen indført, vi har set, som jo forhindrer indvandrere i at få fuld kontanthjælp de første 8 år i landet. Og vi har set, og jeg vil tro, der kommer mange flere af de her ting, så jeg tror jo ikke, det er den samme velfærdsstat, som folk nødvendigvis udtrykker opbakning til. Men jeg vil bare sige, at i 73, så kunne Glistrup få blive Danmarks tredje største parti på, at vi skulle betale 0% i skat, og vi simpelthen skulle tilbagerulle hele velfærdssamfundet. Det findes ikke i dag, den modstand. Det findes ikke, og der er bare indvandrere i dag, det var der ikke dengang. Og der, jeg ved ikke, Glistrup kan det der. Det er fordi, at du lige har haft mere end en kvart million mennesker, som er vandret ind fra at være landbrugbefolkning til at være bybefolkning. Du var i 60'erne, det var det mest forandrende år, så jeg ved godt, folk siger, at verden forandrer sig ikke hurtigere, end det gør lige nu. Men der er ikke noget af 10 i Danmark, hvor der er blevet røget mere rundt. Kvinderne kommer på arbejde. 60 til 70. Du lavede kommunalreform, som var reelt, at velfærdssamfundet omfattede hele Danmark, ikke kun byerne. Du lavede kildeskatten, som er det, der gør, at folk i dag også bakker op i velfærdsstaten, fordi man får det betalt. Hvis du tager til USA, så skal du sende sådan en check i slutningen af året. Det betyder der noget for, hvordan folk opfatter det. Alle de der forandringer. Der oh, those were the days, man. Nej, jeg ønsker mig ikke til 60'erne. Folk døde af asbest op på fabrikker i Nordjylland og ude på stilladsen og sådan. Det var et helvede i forhold til, hvordan det er i dag. Vi har det meget bedre. Men det var bare der, forandringen skete. Og hele det ryg, der skete der, og det opgjorde Glistrup oprør imod. Og der ramte han en understrøm, som Socialdemokratiet og de andre partier ikke havde været opmærksom på. Men det, der er i dag, det er, at grundlæggende set, så er du ved at udvikle. Altså, Voldsmose, tror jeg, er det bedste eksempel. Også Tænkbjerg, Gellerupparken, fordi de er så store i volumen. Altså, noget af det, som man ser i Sverige, og de samfund bliver jo fuldstændig afsondret fra det. Jeg bor selv nogle år i en ejendom mellem Rantzausgade og Åboulevarden, der hedder Ågården, hvor at bare kunne se det der med, at børnene gik i hver sin skole efter etnicitet, de gik i hver sin fodboldklub, undtagen pakistanerne, så spillede de cricket. Og det samfund er jo aldrig et, hvor du møder en dansk helhed eller sådan. Og så tror jeg bare, at det der, det forsvinder på en eller anden måde. Altså integrationen, Ahmed Akkari skrev i sin bog, at han kom til Thy til at starte med. Så blev han integreret, spillede fodbold, lærte sproget på et halvt år. Så skulle de tilbage til Libanon, og det gik ikke. Så kommer de til Danmark, så er det Aalborg. Og så kommer han ned i det der moské og bliver en del af hele det der cirkus. Og ender med at være en af de største islamister, hvad man skal kalde det, i Danmark. Og det er det, der er essensen i det. Jamen, jeg er selv ikke, jeg er ikke uenig i det som sådan. Jeg mener også, at det er godt, at vi lever blandet. Men det er mere, hvad konsekvenserne vil være. Er det modsat? Altså jeg tror, som du selv siger, Mikkel, indvandringen til Danmark er i høj grad sket i form af en underklasse, som selvfølgelig belaster de offentlige finanser på en måde, der så gør, at politikerne kan se, at det ikke hænger sammen.
Så de bliver nødt til at lave nogle nedskæringer eller nogle stramninger, sådan så at vi ikke alle indvandrere kvinder ikke ender på kontanthjælp eller førtidspensioner og går til halvdelen af dem til indvandrere, selvom de kunne udgøre sådan noget 7%. Jeg ved ikke det, jeg kan ikke huske de præcise tal, men der er i hvert fald en kæmpe etnisk slagside, som hindrer, altså hvor vores velfærdssamfund er med til at skabe en dårlig integration grundlæggende, fordi folk ikke behøver at tage sig sammen og gøre det, de normalt vil gøre det land, de selv kommer fra, ikke? Hvor det vil sige tage sig af sig selv. Samtidig så har du så en dansk befolkning, som er mere og mere glad for velfærdsstaten. De vil gerne have velfærdssamfundet. Og så siger de så, at politikerne er blevet til at skære i det samme velfærdssamfund. Så befolkningens ønsker og politikerne, hvad politikerne er nødt til at gøre, bliver to forskellige ting, hvilket jeg tror også kommer kun til at gøre åbne for, altså kan man sige, sådan populistiske protestpartier, som siger, så gør vi det bare på den her måde, eller kommer med det, man i god sådan kan sige, lette løsninger, ikke? Som appellerer til folk. At, men ofte kommer det jo af en impotens, ikke? At politikerne simpelthen ikke kan gøre de ting, som befolkningerne ønsker, fordi ofte også hænger sammen tæt med indvandringen, ikke? Så politikerne bliver nødt til at gribe ind og lave nogle stramninger og nogle reguleringer, der rammer alle, selvom de måske egentlig har været målrettet en bestemt gruppe. Ikke? Men det er måske, altså sådan mere, altså det jeg godt kan undre mig over i forhold til altså, det er ikke fordi jeg ikke anerkender, at det at du får distribueret, altså jo hvis der er færre under et eller andet sted, der er en kritisk masse, så er det nemmere at blive integreret, ikke? Men det er bare en del af et meget, meget stort problemkompleks for mig. Så jeg gik selv for at skrue tiden langt. Jeg gik ud på Langkær Gymnasium. Det er meget store problemer nu, og en meget stor procentdel af indvandrere. Da jeg gik der i 95-98, der vil jeg gætte på, at det var 15-20%. Et sted derimellem, der havde det, vi kalder anden etnisk baggrund. Det var primært folk, der kom fra Bispehaven og Gellerup. Primært Gellerup og nogle andre ghettoområder ude i Aarhus Vest. Men der oplevede vi jo bare en segregering internt på gymnasiet. Altså vi havde meget, meget lidt med folk med anden etnisk baggrund at gøre i praksis. Og det var ikke fordi, vi var alle sammen sådan nogle, hvad kan man sige, velmenende. Det var 90'erne trods alt. Sådan nogle velmenende multikulturelle idealister, men vi havde bare meget forskellige referencerammer. Vi gik til fredagsbar, det gjorde folk, der kom fra med libanesisk baggrund. Typisk ikke, der var nogle iranere, der gjorde. Men så man kan sige, det forhindrede ikke. Altså i praksis var det en integration, der ikke. Så kan du sige, jamen, hvis de har boet i nogle andre steder, hvis de havde boet i mere blandede områder, end lige præcis Gellerup, som Langkær næsten er nabo til, så ville det måske også være muligt. Men hvordan pokker gør du det i praksis? Fordi jeg kan bare ikke... Altså, jeg har svært ved at se, hvad perspektiverne er i den her boligpolitik, for du kan godt sige, at du skal opføre nogle billige almene boliger på Vesterbro, men har du set nogle almene boliger for nylig, der har en husleje på under 9.000 eller sådan et eller andet? Altså, jeg har sgu ikke set mange af dem overhovedet. De gamle almene boliger er billigere, men de er markant billigere. De er meget dyre, ikke? Og det er der, jeg tænker, at der er det meget svært at gøre det her, ikke? Fordi du på den ene side skal sige til folk, du skal lave en eller anden form for benhård etnisk segregering i de... Altså, fordi selvfølgelig er der den her ting med, folk gerne vil bo sammen med de folk, der ligner dem selv, ikke? Det er den her diaspora-effekt, eller hvad man kan kalde det, i hvert fald i udvidet forstand, men samtidig så er det også et spørgsmål om, mange af dem har ikke råd til at bo andre steder. Altså, de er reelt svært, i hvert fald ikke, hvis du vil bo i de store byer. Men jeg har lidt en mistanke om, og det ved jeg ikke, at ideen med den her ghettoplan, hvor du også lavede en eller anden form for styret boliganvisning, sandsynligvis omkring de store byer, det er indirekte at presse nogle af de her folk med etnisk baggrund ud i forstads- eller i omegnskommunerne, ikke? Altså ud i de steder, hvor de faktisk skal betale en billigere husleje. Jeg ved ikke, måske kan det virke, men det er jo nogle ret drakoniske tiltag i så fald, er det ikke det? Jo, men jeg synes, altså, der er flere ting. Vi spiller ud med vores eget udspil sammen med SF, og det er bare skal... Nu er det ikke, skal ikke Nej, stoppe endelig, jeg har jeg blot... Vi havde et punkt på det, som jeg synes er ret vigtigt faktisk, som handler om, hvis du er flygtning for eksempel, og hvis du ikke forsørger dig selv, eller er under uddannelse, så er det i dag sådan, når man kommer, skal man bo 3 år i den kommune, man er anført til, altså for eksempel Guldborgsund, eller hvor det kan være andet. Det vil vi gerne sætte op til 5 år, fordi det vi oplevede tidligere, det er, at når så de 3 år gået, så ser man, at så flytter folk lynhurtigt til Ishøj og på andre kommuner, altså som bare tager imod mega hurtigt. Og det vi kan se i Ishøj Kommune for eksempel i dag er, at 55% af børnene har udenlandsk baggrund. Og det siger jo sig selv, hvis man så har et mål om f.eks. 30% i skolerne. Så er det ret svært, altså hvis man tog en skole, kunne man måske få 30%, men så er det bare meget, meget højere de andre steder, ikke? Altså, og der synes jeg, det tror jeg vil hjælpe noget. Og så tror jeg bare grundlæggende, at de store byer bliver man også bare nødt til, ja, det er jo som Socialdemokrat siger, vi vil måske subsidiere de nye boliger mere, altså trykke de huslejer en lille smule ned for de boliger, der er bygget efter år 2000, simpelthen for at det også skal være attraktivt. Men typisk kan du jo købe udlejningsejendomme på Vesterbro for eksempel, der bliver
valuarvurderet vil jo typisk ende mellem 20 og 25.000 per kvadratmeter som udlejningsejendom. Og der ligger den almene, altså det højeste, de må give, det er 22.000, ikke? Så der vil du kunne få en del boliger udlejningsejendom til at blive almene, hvis det er selvfølgelig på borgerne. Lidt af bag, og det er altså igen, der må man så også præge tilbage på Schemmers egen noget skyld i det, fordi gamle dage, da jeg voksede op i København, der ejede kommunen jo lejeboliger over hele kommunen, ikke? Så kommer byfornyelsen på Vesterbro i 90'erne, og så har man lavet en eller anden form for lov inde på Christiansborg, der gør, at hvis du byfornyer en ejendom, så skal du tilbyde lejerne, at den bliver lavet om til en andelsbolig. Ikke? Og det er så før, du havde liberalisering af andelsboligmarkedet. Så stort set alle lejeboliger på Vesterbro, som var ejet af kommunen, de bliver til andelsboliger. Og så kommer liberaliseringen af andelsboligloven, som så gør, at de i bund og grund kommer til at følge det frie marked. Ikke? Så i løbet af ganske få år, så får du skabt en... havde du til København, hvor kommunen anviste de fleste lejeboliger, og egentlig kunne have sammensat befolkningen, som de ville, til at du pludselig har et marked fuldstændig styret for det private... private udlejninger, og så kan du ikke engang lave nye almene boliger, fordi hvis du skal kommunen må ikke længere købe en bolig egen. Det skal ske inden for de almennyttige boligselskaber, ikke? Så pludselig har du så skabt en politik, som kun har underbygget og forstærket segregeringen af det danske samfund, altså her i København for eksempel. Og det er en rent politisk udvikling. Der har man taget det ene politiske valg efter det andet, som kun har ført det her, hvor vi er i dag. Og det behøvede ikke at have været sådan. Altså, men du boede også i København i starten af 90'erne. Og København var jo også bare virkelig en anden by. Altså, ja, når jeg læser de der oplæg, socialpolitiske oplæg, som regeringerne kommer med op gennem 90'erne, så bliver København altid nævnt med det samme og siger, selvstændigt problem, kommunen skylder 14 milliarder væk. Der er ingen borgere. Jeg arbejdede for Jens Kramer, der er overborgmester der i 90'erne. Han sagde, målet var, at folk kunne bo der 6 måneder efter, de var færdige med deres uddannelse. Bare de kunne få folk til at bo et halvt år og betale 6 gange skat til kommunen, så var de glade, og så ville de flytte ud til forstået bagefter. Må jeg lige sige noget, der var... Det er altså ret ekstremt. Jo, men jeg vil bare lige sige, nu kan vi se på det i et historisk perspektiv. Ikke? Det København oplevede i 80'erne og 90'erne var en historisk parentes. Det var en meget kort historisk parentes, hvor du gik fra det gamle industrisamfund. Altså, København var en gammel industriby. Det startede jo i 1950. Det kan du godt sige, men ude der, hvor at man virkelig begynder at flytte ud, altså hvor København er et sted, man flytter væk fra, det begynder faktisk rigtig at ramme byen for alvor i 80'erne. Og det kan godt være, okay. Uanset hvad, og havde man ikke lavet alle den ændringer, havde man ikke lavet byfornyelsen og alt det der, så havde København alligevel blevet en attraktiv by. Fordi den udvikling, vi har set her, kan du pege på i stort set alle europæiske storbyer. Kramer Mikkelsen vendte ingen, det var ikke hans politik, der vendte noget her som sådan. Det var sket uanset hvad, var København blevet en interessant by for tilflyttere. Jo, altså, hvis du ser på Vejdekamps politik for eksempel, så det han gør op gennem 80'erne, det er, at han laver hele tiden kommuneplaner og lokalplaner om, så er der ikke nogen private investorer, der vil lægge penge i at bygge noget. Men i stedet for det, så sørger han sig for, at de almindelige boligselskaber bygger nogle kæmpe ejendomme. Og stort set alle problemejendomme i København i dag, de er bygget under Vejdekamp. Altså, Vognmandsmarken på Østerbro, Haraldsgade, det store bygge, der ligger derude ved moskéen, Rosensgade, Titsandsgade... Men altså, jeg forsvarer ikke Vejdekamp. Jeg er københavner. Blågården. Jo, men med Blågården altså, kan man så se på i dag. Han byggede jo 12-13 kæmpe store byggerier, Mjølnerparken også, som i dag står til problemer, fordi man kun byggede sociale boligbyggerier. Og den politik, men det er jo det, som for eksempel Venstrefløjen gerne vil have, den er jo heller ikke god. Altså. Men det er jo ikke den, jeg tilhænger af. Jeg siger bare, det du selv siger, du sidder selv og foreslår, at kommunen skal købe og eje boliger på Vesterbro. Ja, okay. Almindelige boligselskaber skulle købe eksisterende ejendomme. Jeg siger bare, kommunen plejer at eje de ejendomme. Altså. Ja. Men jeg vil også sige om de der ejendomme, hvor du vil gerne have, at vi køber noget tilbage, vi er solgt. Ja. Nej. Ejendomsselskabet Thor, så meget de der 19.000 boliger, de var jo kronisk misligeholdt. Altså, hvis man vil have vide, hvorfor kommunerne ikke skal drive ejendommen, så skulle man kigge på den ejendomsportfølje, de havde, som var bygningerne i hvert fald sammen. Og det var en af øvelsen, kostede Københavns Kommune i 2007, havde den kostet Københavns Kommune 24 milliarder i forhold til de priser, de solgte. Altså, de ejendomme, man solgte der, var 24 milliarder mere værd, end det, man fik for dem. Så det har været ret dyrt at være, det er endnu dyrere, hvis du måler i dag. Men jeg tror bare, grundlæggende, det var staten, der sagde til Københavns Kommune,
hvis I gerne vil have metro, hvis I gerne vil have kulturby, hvis I gerne vil have Øresundsforbindelse, så skal I sørge for, at jeres gæld bliver nedbrændt. I skal sælge nogle af alle de grunde, I har, alle de skove, I har, alle de, eller de lejligheder, I har liggende rundt om i byen. Og hvis I ikke gør det, så får I ikke de der ting. Og det har vist sig at være en rigtig beslutning, synes jeg. Altså. Selvom du nu synes, at så skulle kommunen så alligevel eje de bygninger, som de solgte for at kunne betale en gæld? Nej, jeg synes bare, når du får det valg, at det, som staten kommer og siger, ja, ja. Hvis vi kan få det her, så bliver du nødt til at bide til. Det ved jeg altså, godt, men vi er vel enige om, at langsigtet havde det der, havde bedst, hvis man ikke havde gjort det på den måde. Ja. Okay. Ja, ja, det havde været bedre. Men et eller andet sted overordnet set, så tænker jeg også, altså er det ikke også en, jeg ved det ikke, altså at sådan en slags, jeg vil selvfølgelig ikke sige det sådan på en eller anden måde, men en meget socialdemokratisk tænkning, fordi et eller andet sted tænker jeg, at vi ser jo de samme problemer over hele Europa, grundlæggende set. Altså, man kan sige, at de har også sociale boligbyggerier i forskellige andre varianter rundt omkring i Frankrig, Belgien, i høj grad i Sverige, som du selv har nævnt, og alt muligt andet. Men vi har jo de samme integrationsproblemer alle sammen. Der kunne man godt postulere den sådan, forsigtige tese, som jeg nok vil hælde til at sige, jamen prøv at høre, det er en kombination af nogle, hvad kan man sige, kulturelle problemer, og også i nogen grad selvfølgelig økonomiske, som igen ikke lader sig fuldstændig adskille fra de kulturelle ting, som fører til de her ting. Og det er ikke noget, som du umiddelbart kan, altså der er ikke den her lette løsning. Vi har i hvert fald ikke nogen opskrift på det sted, hvor det har fungeret. Det er der ikke. Men du må også bare sige, at hvis du, altså jeg synes, at Norge fungerer. Hvis du tager til Norge, har du ikke altså meget belastet boligområde, ligesom vi har i Mjølnerpark og så videre. Men det er også et land, der udvikler sig på en helt anden måde historisk end Danmark. Ikke på grund af olie, men på grund af, at de sådan, i 60'erne, hvor vi i Danmark og Sverige bygger lidt beton, der er Norge bare et fattigt land, så det er ikke råd til at lave de der planer, og derfor så udvikler det samledes. Men det er rigtigt, at det generelle billede er, at det ikke går godt, men det generelle billede er jo også bare, at du har ikke skandinaviske velfærdsstater i Belgien eller Tyskland eller hvad hedder det, Storbritannien osv. Og det, jeg synes, det, der gør det særlig farligt i Danmark, er jo netop, at den der samhørighed, man har, at hvis du, altså hvis der er en dame i Thy, som er, hvad hedder det, syg, så vil du gerne betale for, at hun får behandling. Men hvis det er en i Malmø, så vil du ikke selv, du bor tættere på, ikke? Altså, der er et eller andet, det er den samhørighed, du har. Altså. Men tingene er vel heller ikke, altså selvom du kan se de samme problemer, altså samme grundlæggende typer problemer over hele Europa, hvor du har indvandrere, så er problemer jo ikke det samme alligevel. Altså omfanget og dybden af problemerne er jo ikke det samme. Nej, nej. Altså det er jo meget værre i Sverige, for eksempel, ikke? Antallet er så større. Jeg vil jo hæve, at antallet problemer følger antallet i meget videre. Hvis du kigger på Norge, for eksempel, ikke? Altså der har de jo faktisk en andel af ikke-vestlige indvandrere højere end i Danmark. Ja, men jeg vil så også sige, hvis du kigger på Norge i forhold til, hvad er det, den hedder Brochmann 3, jeg kan ikke engang huske, om det hedder deres rapport, de lavede i forhold til det, så tror jeg også, altså de beregner sig, men det er så også noget med, der er noget med deres olieformue, men det er et ekstremt højt beløb, som det også koster, som jeg er ret sikker på, også matcher det danske på mange, jeg på mange ikke, måder. Bare, jeg mener også integrationsproblemer, når man følger den norske debat, så er der også det. Jeg siger ikke, at der ikke er integrationsproblemer i Norge, og grundproblemet i Norge er det samme i Danmark og Sverige og Norge. Men problemets omfang og dybde er stadig opvist om i Norge, ikke er det så slemt. Altså, Norge virker på mig til at have lettere ved at løse og tage sig af deres integrationsproblemer. Blandt andet fordi, at landet er relativt lille, tror jeg, og så fordi, at man ikke lever lige så segregeret. Det betyder ikke, at indvandrere fra ikke-vestlige lande ikke stadig er en kæmpe underskudsforretning, som både øger kriminaliteten og skaber underskud på velfærdsbudgettet. Det er der ikke nogen tvivl om. Men det kommer også bare meget tilbage til det, altså den måde, man har bygget og planlagt. Altså, det var egentlig Le Corbusier, altså den her schweiziske byplanlægger og arkitekt, som bygger hele den her modernistiske arkitektbevægelse op, vil jo lave mennesker om. Altså, han vil ikke bare give menneskerne bedre bolig, han vil jo lave nogle andre mennesker med det, han laver. Og han står bag noget af det mest vanvidsagtige byggeri, der er i Danmark og alle andre lande i verden. Så Rigshospitalet og Roskilde Vikingskibsmuseum og Voldsmose og sådan, det er alle sammen ligesom folk, der er inspireret af den der bevægelse. Og de folk der havde bare aldrig nogen gennemslagskraft i Norge, og det tror jeg bare betyder, også fordi de ikke havde råd til at bygge det på det tidspunkt, hvor det var populært. Det døde allerede i slutningen af 70'erne. Men det betyder bare, at de ikke har de samme problemer. Og når du tager til Groruddalen i Oslos østkant, som er sådan den fattige del af Oslo, så er det bare på et eller andet niveau. Altså, og det er rigtig nok, der er stadig integrationsproblemer, og der er masser af selvfølgelig det, som vi også kæmper med. Jeg synes bare,
Altså, jeg vil bare ønske, at det var os, der havde været fattige i 60'erne, og det var Norge, der havde været rige. Så vi ikke havde bygget alt det der kæmpe... Det, vi lavede sådan noget millionbyen i Sverige er jo helt, helt vildt, jo, ikke? Altså, men, der bygger man jo en million nye boliger, ikke? Altså, men, millionprogrammet, ja. Men, alle sammen normaltræer, 78 kvadratmeter. Men jeg vil sige, det er selvfølgelig en positiv ting, at du ikke har mulighed for sådan rent geografisk i, altså i bestemte kvarterer at lave parallelt samfund rent fysisk på samme måde. Men jeg er bare ret sikker på, nu det er et stykke tid, siden jeg har beskæftiget mig med Norge. Men jeg mener, deres arbejdsløshedsprocenter, deres udgifter og alt andet er i grove træk sammenlignet med Danmark. Altså der er ikke den store forskel der. Det er ikke sådan, at jeg sidder og tænker, at det vil være noget, som jeg vil fremhæve som et eksempel på velfungerende. Altså, der er ikke noget velfungerende. Der er bare noget, der måske er mindre slemt end andre. Altså det er heller ikke, jeg har selv været i Husby og Okkala og nogle af de der altså, virkelig, virkelig bizarre Stockholm-forsteder, ikke, som ligger langs T-banen. Og det er jo også, vil jeg da sige, markant altså mere segregeret samfund end selv Gellerupparken og Bispehaven, ikke? Fordi de ligger på den her underlige måde, ikke? Men det er jo altså det er jo så også en funktion af, at der simpelthen er flere i Sverige. Men jeg tænker altid på sammenligningen mellem Aalborg og Odense, hvor jeg har det sådan lidt. Odense, der byggede man Vollsmose, det skulle oprindeligt have været dobbelt så stort, som det blev. Og der skulle alle funktionærerne og ligesom middelklassen flytte ud. Og så imens de byggede det, den ene nordøstlige ende af byen, så i den nordvestlige ende af byen, der var der sådan en gut, der hed Kok, som byggede sådan nogle rækkehuse i Tarup og sådan nogle steder. Og det elskede folk bare, specielt de der middelklasse. Ja, de ville rigtig gerne have et rækkehus, ja. Og der var ikke nogen, der ville bo i Vollsmose. Og så lige pludselig kom der mange sådan... altså somalisk flygtning og så videre, så fyldte det ligesom op. Hvor i Aalborg, der har du bare fra starten af haft nogle relativt... Selvfølgelig er der mange almindelige boliger, men de ligger rimelig spredt. Man har nogle enkelte steder, der er Sundby og så videre, hvor der ligger meget sammen, Grønlandskvarteret og så videre, men det er bare spredt ud, og jeg synes bare, når man så ser på, hvad er det for nogle også situationsmæssige problemer, man har, så virker det bare til, at det har sindssygt meget at sige, fordi i Aalborg er de sådan tre store provinsbyer klart virker til at være den der færreste udfordring med det der. Jeg vil bare sige, intuitivt virker det bare, som om at som udgangspunkt må det være lettere at integrere, hvis du har en sammenblanding. Altså rent intuitivt, du siger, at jeg stiller spørgsmål sammen med, om det overhovedet gør nogen forskel, ikke? Men rent, altså hvis kulturen er en del af problemet, så kan kulturen vel kun blive stærkere, hvis den lever i et parallelt samfund, uafhængig af dansk kultur. Altså det kan vel kun forværre det. Det er sig selv, hvor det vand, altså hvor det accelererer. Helt sikkert. Altså, jeg vil heller ikke udelukke, at det kan virke, men jeg tror bare, det er nogle meget drakoniske tiltag, der skal til, hvis man reelt skal splitte det her, fordi i praksis, når man kigger på det, altså også fordi man kan sige, en del af den her debat har jo sådan handlet om, at de her altså Corbusier-agtige bomaskine 60'er og 70'er beton, det ligesom har haft en selvstændig skadelig effekt, og der er sådan lidt skeptisk. Jeg tror, det er boligformen og økonomien bagved, fordi Mjølnerparken er jo også, selvfølgelig er det et 80'er byggeri, hvis jeg husker rigtigt, men det er jo også noget 5-etagers rødstensbyggeri, der egentlig set udefra ligner meget af det, der ligger på Nørrebro, bortset fra det er nyere, ikke? Og du har de samme problemer, hvis ikke værre, som du har i mange andre af de her områder. Så jeg tror ikke nødvendigvis, det er fordi, at det er sådan noget modulopbygget betonbyggeri, selvom jeg er helt enig i, det er enormt grimt. Altså. Man kan sige, problemet med Le Corbusier var, at han troede, at mennesker blev formet af de bygninger, de boede i. Ikke? Og det er jo en af de grundlæggende misforståelser. Og det er også det, hver gang man så skal løse de her problemerne med ghettoerne eller de udsatte boligområder, så smukt for mig, at man altid gentager den samme grundantagelse. Man tænker, hvis folk bare har masser af luft og grønne områder og adgang til idrætsanlæg og biblioteker, så bliver de gode, ordentlige velfærdssamfundsborgere. Det gjorde de ikke. Så tænker man, okay, det er de ikke blevet. Og hvis de så bare får en cykelsti igennem, og man åbner det op, og der kan komme noget biltrafik, så bliver de gode borgere. Og det virker så heller ikke. Og det er den samme hver gang. Og grundlæggende så er det bare, du kan ikke løse folks grundlæggende sociale eller kulturelle problemer gennem altså infrastruktur ved at bygge en vej eller en park eller et idrætsanlæg. Altså, der er nogen, der siger, altså alle... SF havde et forslag til, hvordan man skulle løse Mjølnerparken i dag, og der var deres forslag, at man skulle bygge cykelstien, ikke? Og... Ja, der er helt klart også, altså, det er jo et helt selvstændig pointe, at der skal følge beskæftigelsesindsats og uddannelse ja. Med. Men jeg vil bare sige, jeg er nok Mjølnerparken og tænkte, at jeg ikke montagebyggeri, men næsten alle de andre på den der ghetto-liste er montagebyggeri. Man havde noget, der hed Sydlandsplan, hvor man tog Forhus og ned. Og så glottede man betonbyggeri ind, der skulle bygges i 60'erne. Det er alle de der steder, Esbjerg, Kolding og Aarhus og alting. Men
essensen er bare med hele den der forståelse, at du bliver nødt til at tynde det ud. Altså, du kan ikke, det er rent nok, du skal også sørge for de unge for et fritidsjob. Du skal også sørge for, at de lærer at være på arbejdsmarkedet. Du skal også sørge for, at skolerne bliver ordentligt. Men det ligger vel også i, hvis antal betyder noget, så betyder antallet i et boligområde vel også noget, ikke? Altså, det må jo ikke være en del af det. Altså, jeg tænker altså på tamilerne. Dengang jeg skrev udkantsmyten, så ringede jeg til en borgmester, til det borgmester over i Vejen, som havde taget imod de der tamiler. Jeg ved, at der er alle mulige andre ting også med tamilerne, men jeg bare husker, hvordan hun fortalte det der med, som konservativ borgmester i en jysk provinsby. Så ringede hun rundt til alle Rotary-medlemmerne og sagde, vil I ikke være værter for en tamilsk familie? Og en af mine venner, som kommer der, som hedder Allan og tamiler, han blev taget imod ude i Kastrup Lufthavn, og den der familie, de kørte med hans forældre til Kastrup for at tage imod, da han kom som etårig til Danmark. Og så havde de sådan en advokatfamilie, som var i Rotary, som de så altid kom over til at besøge på praktikken af søndagen osv. Og jeg bare ikke lade være med at tænke på det der som sådan en idealtilstand for integration, altså at du kommer ud og sådan står en borgmester og fordeler dig rundt i Rotary-klubben, og så kan de ligesom hjælpe dig på vej. Altså, jeg tænker, at det kommer ikke til at fungere sådan en stor skala. Jeg synes bare, det er et smukt eksempel. Altså, ja. Nå, men er vi ikke også ved at være med mig sådan? Jo, det tror jeg umiddelbart. Det ved jeg, kan lave det obligatoriske nedlæg, sige, det var, hvad vi havde i dag i udestuen. Hvis du har spørgsmål, kommentarer eller forslag til emner, som vi skal tage op, så skal du skrive til udestuen@facebook.com eller gå ind på udestuens Facebook-side. Hvis den stadig findes, og du kan også gå ind og klikke følger derinde og vælge se først, så er du sikker på, at du ser alle udestuens Facebook-opslag. Tak fordi du lyttede med.